Ben, kom igen. Og Martin. Vores angreb har jo så mange chancer. Kom der, Tony. Ej, det er synd. Kom igen. Ah, det er udmærket. Godt det der. Kom! Bare pres ham helt op. Det er fint nok. Det er rigtigt. Kom herop, Jules, kom herop. Der bliver bare... Ja, det er okay, helt sikkert. Så... Træner eller? Nej, jeg er bare med forældre eller? Ja, som forældre. Hvordan står det? Ja. Bare sæt løbet, kom! Bare sæt løbet! Fløjter han på der, mand? Vi har 3, tror jeg, lige nu i det. Og vi spiller har ondt i halsen. Du træner inde i det. Nej, jeg kan ikke. Jeg har en her. Har du spist ølser? Ja. Det er godt, vi har lidt fred. Det er 4 gange om ugen. Ja, det er det. Der er ikke nogen af dem her, der kan bruges på en net 1500 eller hvad? Ikke lige som det er nu, måske. De har jo... Jeg skal ikke huske, mange de har i deres... Kom nu! Øj! Ja, jo, på den forresten. Han er sgu inde og... Han var derinde i 2 uger, 3 uger, tror jeg. Og så ved jeg ikke, om han skal vende igen. Og så kan jeg ikke huske, at han er flere derinde. Ben, han er lige startet lige. Han er lige kommet fra Koldat der A-holdet. Jeg prøvede simpelthen ikke at få det. Det går jo okay. Spiller i eliten. Godt det der. Ja, det gør vi. Ja. Yes. Jeg har haft, jeg ved ikke om du har hørt. Men du er træner på den? Ja, det er faktisk træner. Okay. Yes. Så. Oj, kom igen. Sådan. Kom Magnus. Så var det ikke så godt, men du ser da lidt skidt ud. Nej. Kom godt hjem og hygge jer, ikke? God bæring.
noget mindre ud end de andre. Og det er ham, der har noget lavet. Det er han også med i, jeg tror, de er talent til hans nogle lidt. Når vi kommer til fra Horsens for at kigge. Ja, jeg ved ikke, om du har hørt om, hvad der skete i talentsektoren her. De var faktisk i november, lukkede de faktisk Valvejs Talent her i Sors, på grund af, at der var lidt problemer med økonomien. Ja, det er rigtigt. Ja. Så der har været en del afgang. Ja. Nu har vi så fået lavet sådan en plan, der løber de næste 3 år. Ja, okay. Så vi har reddet det. Kig nu en anden her. Udmærket. Så vi har haft en del afgang i Ja. 15. Ja. Så er I ude at spejle lidt? Efter den gode. Ja, lige at se, altså, det er jo en helt naturlig ting, bare vi får sig selv af, hvordan det er. Altså, vi kan tilbyde god træning og god matching og sådan noget, ikke? Altså, på eliten. Ja. Det kunne da være Jeg skal spændende. lige huske at fortælle ham i hvert fald. Ja, det kunne da være spændende. Hvis han har ambitioner i hvert fald. Ja, han er 100%. Han er løbefald derovre, også der er uambitiøs. Han er folk skal til at sætte sig. Han er hverken lige eller andet. Ingen kærester, ingen brugpenge til. Okay. Kun fodbold. Så det vil jeg lige fortælle ham. Ja, det kunne da være interessant, ikke? Helt sikkert. Helt sikkert. Vi har ikke så mange spillere i klubben og sådan noget, og vi... Hvad nu? Skal vi købe en kasse rigtigt? Vi skal ind og se. Det må han meget gerne i hvert fald. Hvis jeg tør det. Ja. Hvor træner han dernede? Ja, det er jo det. Ja, jeg skal da sige, at han er velkommen. Helt sikkert. Det giver ham god besked. Det er i orden. Tak for det. Det er godt. Hej hej. Hvad var det, du hed? Bare i orden. Hej. Udmærket! Så Peter! Hej! 2-0. Jeg ved ikke om du lige scoret. Nej, det gør jeg ikke. Eller det var ikke altid noget, men det var godt nok, at du scorede. Ja, har haft meget spil. Det virker ikke så skarpt. Altså vores. Nej, jeg hørte ikke, hvor de har lagt til sidste år. Stadig så har de hjemme 2 år, så var 1 point fra at rykke op. Og så var nogen med det kælder op. De rykker op sidste år. Så det er ikke, hvor god pulden har været det der. Heller ikke så... Ej, Magnus, den skal ind. Skal lige bare se til banen. Nå, du kommer lige fra... Ja, jeg har lige været over at arbejde. Shit. Det var lidt vildt. Du er sæt op på stor, mand. Du er. Det er rigtig stor. Det var da en god skald, vi fik der mod... Hvad her de der... Hvad? Så mange også godt, de holder sig godt. Jo, men det er sgu godt, de holder sig godt samfundet. Det har sgu presset rigtig godt. Jeg tror, de fik et lidt chok, de der tilsæt. Når de kommer fra lidt på udlægning. Kom bare videre, ikke? Afgang dernede fra. Det var lige at spejde lidt. Nej, det må de ikke. Nå. Men de må gerne komme og se det. Ja, ja. Men de må ikke begynde at... Nej, så siger de velkommen.
jeg sige, at de er velkommen til at komme forbi nu, ikke? Så er han det til dig? Ja. Hvad? Som med Ben. Nå. Så, jamen det er de jo altid. Ja, ja. Men, normalt så er det ikke så godt. Ja, ja. Men han har kun et ben. Han har. Nå, han har kun et højre. Ja, ja. Ja. Lige skal til at blande af. Han er meget, meget ikke ben. Bare mange spillere. Ja. Der er som angriber, så skulle man helst kunne bevæge. Forsvaret kan det gå. Som regel. Nå, vi har lige fået vasket bilen lidt. Ude der. Ja, de har det der vaskehal der. Ja. Ude ved Fedte, var det ikke? Ja, jeg kan ikke huske, hvad fanden han her. Ham med brillerne der. Træner, tror jeg. Fanden er det her. Fedte. Det fanger ikke sådan noget. Er han ikke? Altså hold det her, hvis han måske. Okay, okay. Ja, men jeg tænkte, nu går jeg lige så godt ud med det, så står til at over det igennem. Ja, du skal se en gang, hvis du går over det ind. Ellers så må du bare sige til Lars, så må du bare hive den over i næste uge. Jamen, du siger bare en dag, fordi så, som sagt, Malene går hjemme, ikke også, så hun kan egentlig godt sagtens undvære det, ikke også? Det er helt sikkert. Hold med arbejde, eller lav. Fyre der virkelig mange dernede ud af måske de været sammen måske en gang 60 eller sådan noget, der er vist 40 der er højt. Så det er virkelig skåret ud. Så er det mange. Ja, det er det godt nok. Altså nu vil hun prøve, hun har fået lige med den erfaring hun har, så kan det lyder vildt nok, men en 6 ugers kursus, sådan en erhvervsakademi der. Flere muligheder. Hold nu op. Flere muligheder for at få en leje fra. Hold nu da. Hold. Også det store. Du skal holde mig lige der dumt. Ja. Bare så gerne lege hele tiden, ikke også? Ja, den er godt. Rigtig god. Hvad er det? Er det også Silkeborg, den der? Ja, hold op. Det er det. Silkeborg, en eller anden... det er sådan en sammenslutning af 3 dernede. Okay. Jeg kan bare ikke huske, hvad fanden de kalder dem. IFG eller et eller andet... Hvad var det? Jeg skulle ikke huske, hvad det var. I ligner sgu ikke nogen, vi gider spille fodbold. Hva? Banger nu hele tiden. Ja. Det er heller ikke haft så meget spil, det har de faktisk. Det er helt lidt. Så er vi Benja. Vi er snart ind, drenge. Ja, begynd nu. Det er jo nu lidt. Den spiller sammen. Jeg tror faktisk godt, ja. Jeg tror, jeg er for meget til at talenter. Ja. I stedet for, de kunne godt smutte over i Lysing eller sådan noget, ikke? Men altså, de vil jo godt dem. Nå. Ja, det må det være. Altså, vi har jo egentlig heller ikke så bred en klub, det kan du godt se, fordi vi har jo de 3 der står ude som 0-1'er, ikke? Det er det der problem i mange små klubber, det er, at de har ikke bredden til det. Nej. Og det er vi så sårbart, fordi Lysing og store klubber, de har jo alt. Alt? Ja. Jo, det er sjovt, at man ikke laver noget samarbejde, det kan jeg slet ikke. Jamen altså, der er for eksempel Syd og Haslager og Hørne i Stavløs. Ikke? Men man kan jo sige, at Lysing burde jo være så store at sige, jamen dem her, dem må I gerne videreudvikle, så de kan komme videre måske over til os på et tidspunkt. Der er
til 50 spillere derovre. Nej, nej. Nej, det er jo fandme, det er rigtig mange, der har derovre. Så er de to. Ja. Du ser ikke sådan noget som de der... Du mærker, Magnus. Martin, er du? Kom. Og igen. Han er der. Sådan. Han er kommet lidt i gang. Men der er så nogle tyskere. Ja, 4. Ja. Jeg tror, det står 3. Jo, det kunne være fedt med samarbejde. Det er ikke engang løgn. Det kunne det virkelig. Det er helt sikkert. Vi har mange trupper, der er smalle i de klubber. Ja. Helt vildt. Ja, ja. 100. Det var lidt bredere. Helt sikkert. Helt sikkert. Ja. Jeg tror kun et par år siden. Jeg synes bare, jeg spillede her ude for os. Jeg synes bare, der var en band derovre. Det var banen det her. Jamen, så har vi spillet 3 år siden, og så har de lavet det om lige i Belgien. Ja, det kunne være fedt for ting, hvis vi fik det derude, hvis det går igennem. Ja. Så er det god. Ja, for helvede. Det må gå igennem, men jeg går nok et par år endnu. Ja. Hvad står der nu? 3-0 til de blå. Gud, det var dem, ja. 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 Jeg ved ikke, hvorfor de gør sådan noget lysing også. Det er ligesom om alle de der, Ja. de der M-hold, de kun spiller med nogen, der er længere nede i rækkerne. Ja. Det er som om de ikke tør, og jeg ved ikke, hvor fanden de ikke vil lave imod Hvad hinanden. tager de? Jo, Lysing jo, også. de kunne godt have taget mod Ja, og vi må ikke spille mod lysing. Det gør vi de heller ikke. kunne godt have taget mod et lille hold. For eksempel. Ja, ja. Helt For sikkert. at få lidt... Ja. 100%. Det er jo lige meget, om man taber, bare man får mærker den styrke der. Ja, ja. Ikke også? Jo. Man mærker ikke så meget styrke ved at vandre. Det her er ikke så. Det er helt sikkert, så er det ikke. Men jeg så på de lysing også med ikke. Ja, Det er midt. Men de mærker, vi møder ikke hinanden. Nej. Vel? Og det er jo slet ikke, de spiller kamp overhovedet. Det har vi set nu, deres resultater og sådan noget. Spiller Ja, ja. på listen, det er slet ikke. Jeg ved ikke, hvor fanden de er henne, lysing 1. De har nok sådan nogle lidt kampe et eller andet sted. Man ikke må se, hvad det var. Ikke godt? Ja, det har det. Mit ønske havde været det her. Det var, hvis den havde stået sammen med Christian, så bare havde fået det. Det er og så har der været mange, mange flere. Altså, eller bredden har været meget større, ikke? Det er det sgu også. Han startede vel lidt. På møde i halv 2, nu halv 3. Så kan det være tilbage i 1200. Spiller I 2 gange 30 eller hvad? Ja, 35. 30. Ude ved AI, der spiller vi 43. Det er sandt for lagt noget til ham. Det er lidt fedt. Ja. Man ikke Ja, hvornår er lige præcis. Lige præcis. Fordi det er jo altid nemt at spille mod nogen, der er under en. Ja. Selvfølgelig er det godt for dem at møde os. Ikke? Men det er jo ikke så godt for os at møde dem. Nej, vi bliver jo ikke stærkere af det. Overhovedet ikke. Nej. Nej, vi får øvet os. Det de får øvet, det er jeres, Ja. jeres spil jo, at det men til at lige hænge mere så snart I sammen og møder sådan et hold, der noget. kan matche jer, så bliver I jo sårbare, fordi så Lige præcis. er I ikke vant til at spille mod sådan et hold der. Nej. Vel? Nej. Så er det mange gange, det går galt. Helt sikkert. Og det er ham, hvad hedder han? Han var nogen. Skal lige spille nu der? Ja. Nej, det er Søren. Det er forsvar. Nå, Palle, han han virker da lidt sådan bange for at spille. Ja, men han er sådan lidt, når han spiller sådan lidt på sin før. Ja. Det gør han meget, men han er faktisk rigtig god i sit forsvar, selvom han ikke er ret stor. Han er sådan en, det ser meget lidt ud, det han laver, men så må man læse det rigtig godt.
ham der ved bolden der nu. 13 meter. Ham der har den der. Stay der. Udmærket, Ben. Det er rigtig godt. Sådan. Der er frispark, mand. Der var hjørnespark i hvert fald. Det er godt nok. Og der var et Det var der så heller ikke. Rigtig godt kæmpet. frispark. Ja, han skulle det være. Nej, jo. Ja. Men han har ikke været helt stabil nok på det. Nå. Ja, hvad fanden, man bliver helt ærligt. Hvad fanden var det? Var det Danny, der blev smidt ud også? Nå, det var Rasmus. Det var, ja. Jeg hørte engang, så du, hvad skete? Ja, han går jo og siger noget til ham. Til dommeren der? Ja, og det gør de andre jo også. Ja, ja. Og så ved du, hvordan Rasmus er lige pludselig. Så Det er lidt sur, nej. eller? Jo. Så er det gået galt. Jamen, det er fordi, jeg lå mærke til, at Danny gik også noget til ham. Ja, Det var ham, jeg faktisk spiller for. Ja. Det skal vi selvfølgelig passe lidt på, mand. Det er så lidt dumt ud. Ja, det er sgu sådan. Det er det. Ja, dommeren der. Ja, det var han sagt. Der har været med at fortælle mig, at jeg skulle lige slappe lidt af. Det blev en lang time. Ja, men det er fandme træls, når man har sådan nogle dommer i Så hånden. må man også nødt til at lægge en linje. Ja, jo. Fordi det går ud over Ja. kneglerne Ja. lige pludselig. Så De er sgu sure og irriterende, det ikke? bliver jo sådan noget tummel. Helt sikkert. Stå stille, Søren. Det står ikke. Kunne du ikke filme eller hvad? Og det er bare, den har Lars til at stå. Jeg ved ikke. Og så har han lidt for. Ja, Lars. Ja. Begge to. Ja. Han er helt over i det, eller hvad? Ja, men så ligger han inde på YouTube der, så har det ellers kampen der. Vi må ind og se. Arbejde lidt med det. Ja, altså Tino han siger, gå nu ind på kigget, og så kig lidt på, hvad I har og hvad I gør, og lige tælle lidt, hvad I har af berøring, og mange takler I har, og erobringer og alt det der, ikke? Og så fanden vi løber, eller ikke, så man har lidt sådan. Ja. Lærer mig at Ja, måske, altså, ja, fordi hvordan man til Men det der problem, det er jo også, at man skal have noget feedback derfra. Ja, det har de også. De har jo De bare selv ind og det er jo 3 kvarter. 2 og TMP, og så løse der, og så har de 3 kvarter der, så der job. Og så kan vi sige, det er 2,5 timer før det starter. Det er jo meget nødvendigt at organisere. Træner der, de skal snakke det hele igennem, og deres koncept i hver kamp, hvordan man ligger fra starten, hvordan vi stille og roligt laver lidt op på det og sådan noget. Jeg synes bare ikke lige nu. Det synes jeg skulle ligge helt af, fordi de tager så meget højt fra starten. Jeg synes, det fik lige, skulle ligge meget lavt fra starten. Lige se manden, ikke? Jeg har faktisk noget... Kommer du det, eller hvad? Vil du have kaffe? Nej, tak. Okay. Så har jeg lidt i den kanden. Yes. Så har du været tidligere dag der, eller? Ja. Det er sgu tidligt som søndag. Nå, er de jo oppe? Ja. Nå, de er sgu da i gang, ja. De er lige kommet hjem fra, det startede her Sidste weekend, ja. i den her weekend Ja. faktisk. Ja. De er lige kommet hjem fra La Manga i Spanien. Træningslejr, eller? Nej, jeg har jo spille sådan en turnering Ja. med landsholdet. Nå, okay. Og det gik... Holland. Ja. Og det gik fint, eller hvad? De vandt det, Så der kom ikke. spillede en uafgjort og Okay. tabte med England. Nå. Det var bare sådan noget tilfældigt noget. Ja. Fordi det var... Var Charlotte med, eller er det ikke bare selv, at det er en tur? Nej, vi var med dem med. Okay. Fedt. Vi tabte med dem. Nej, hvordan er det god i boldspil? Ja. Var det er da også godt være, var det ikke helt... Jeg må vist godt ryge. Ja, nu er du uden for matriklen. Ja. Godt, Magnus. Stærkt det der. Kom igen. Ja. Stop med det der. Nej, det skal du heller ikke være. Han er kun et år, så han Kom igen. Han vil jo lege hele tiden. Du skal holde op med at hoppe op. Ja.
er placerende. Det er bare en cigaret. Det er ikke noget, du kan spise. Nej, det er ikke noget. Nej. Det er en tralle, mand. Der sker for lidt her. Ja. Der sker for lidt. Hvad? Skal du med til Schweiz? Ja, Schweiz-turen. Ja. Yes. Det var jo ikke så længe, så... Stærkt spillet! Sådan! Kom Magnus og Ben. Flot. Ja, det hørte jeg, eller har set i hvert fald. Ja, det er Chile, det er hvor. Ja. Er det din simpelthen? Så er det ikke Kirsten. Det er ikke min. Nej, okay. Det er papfar. Ja. Yes, yes. Okay. Jamen, det ser rigtigt, altså. Inden for de Det der... kom jo, vi boede meget i Schweiz, da vi var dernede. Ja. Ja, han spillede Det er et jo... pragtfuldt sted, hvor de skal bo op i et stort center med swimming. Ja, det ser så godt ud, mand. Og så bare omgivet. Mand. Så... Og nogle gange der boede vi ved dem, og så nogle gange så havde vi vores skov, så havde vi lejet en lejlighed nede ved Brundens Sø. Ja. Det var meget i Schweiz i den tid. Vi var dernede i 3 måneder her. Ej, hvor dejligt det går. Jo, det er Altså vejret på det tidspunkt, det kan være hvad som helst, ikke? Så er den højt også, men altså, der kan jo også godt være lidt sol, trods alt, ikke? jo. Ja, så... Ej, vi var hele familien med. Nå, konen skal også med dernede. Nå. Og min anden lille søn har også. Det er fint, så jeg jo kigget det hele ind på det der. Ikke? Så sagde han... Noget at glæde til. Ja. Jeg håber ikke, I bliver skuffet. Nej, men altså, ifølge hvad vi har set, så ser det rigtig, rigtig godt ud, ikke? Og Benjamin, han er også, det er min nej, det ham der syg derude. Nå. Han kom til her fra Koldhasler i år. Nå. Så han er meget, meget spændt på det også, det er helt sikkert. Jeg tror, det bliver rigtig, rigtig godt. Ja, men heldigvis, hvad skal man sige, vi har jo 52 hus. Altså, vi har 27 hus. Vi har egentlig et sæde hver, kan man sige. Og et dobbelt sæde, så vi kan ligge lidt på dyne og kuge, ikke? Så, for ellers kan det godt være rigtig langt, ikke? Det kan det. Kom ind, hold. Prøv da. Godt, Ben. Ui, og vi kørte ned, det tog vi en overnatning dernede. Ja. Kørte vi ned ved Frankfurt derovre. Ja, okay. Sammen hjem igen. Ja. Ja, for vi tror, vi kører med sindestrækket, ikke? Så vi det ved med bussen, med 2 chauffører og det hele. Ja. Så... Nå, skal I starte tidligt om morgenen? Ja, lørdag klokken 11 eller 12, tror jeg middag. Så var det nede klokken 8 om morgenen til morgenmad, der bestilt. Og så spillede de kamp klokken 11 eller 12. Nå! Så skal de sove lidt. Omklædt i bussen, ikke? Så... Når I tager den ned om lørdag? Ja. Indtil lørdag? Yes. Ja, eller det bliver... Det er jo egentlig... undskyld, påske. Ja, påskelørdag, ja. Men det er jo egentlig først lørdagen efter det er påskelørdag, er det ikke det? Kan man sige? Jo, Ja. det er ikke noget. Men det er lørdagen før, ikke også? Op til den der... De der fridage, på der Ja. skolen og sådan noget. Så det er jo... Ja, det bliver rigtig spændende. Ja, for der er det jo... Søndag, det er jo så påske, og anden påske, der er mandagen, ja. Og der skal de egentlig også spille kamp, når de kommer hjem anden påskedag. Der spiller de mod Kolding. Den sidste træningskamp inden startturneringen den 12. Så de er travlt. Og 2 kampe dernede, og 3 gange 2 træning, ikke? Han er ved at få et godt hold bygget op. Ja. Det er gået indtil videre, eller egentlig gået fint. Nu var det blevet sidste gang. Det var 6-2 mod VI. Ja. Den første kamp, eller vi havde så en 3-kamp mod SSV, det var 7-0. Og så havde vi en mod... hvad fanden var det her efter der? Den blev 6. Nej, det var mod de der 4 der. Dem var 3 efter ligaen. Ja. Dem slog de jo 6-3. Så de er ikke tabt endnu. Men igen, altså, vi er også gennem 2 det her, ikke også? Jo, det skal vi også gå ind og vinde faktisk alle de kampe, ikke også? Hvor man godt kunne tænke sig måske, hvorfor har vi ikke fået nogle elitekampe? Nogle elitehold. Det er måske ingen grund til at gøre. Sæt nu man fik en ordentlig øre til, så der var 30. Stiller de en gang til. Nej, det er ikke engang sikkert, nej. Ja, jeg tror også kun lige, der er et par minutter tilbage eller sådan noget, så... Ja, det var ikke længe. Nej, det var ikke længe, så det er godt. Ja, det er godt. Hej.
det er synd.